Jeg har været Wikipedian Residence, eller residerende Wikipedianer, på Nationalmuseet i lidt over 2 måneder, og ja, halvtid. Og det hjulpet museets medarbejdere med at formidle på Wikipedia, og skabt nogle rammer for, at den her formidling kan indgå i det almindelige Wikipedia-arbejde fremover. Konkret har vi haft nogle møder med afdelinger. Det er jo et stort hus, så der er masser af ledere og centre og afdelinger og enheder, ja, som skal tages i ed, og der har været en masse planlægning i forhold til at få fundet ud af, hvornår folk havde tid og få passet ind, sådan at de kunne være der og få fundet nogle emner, som folk ville skrive om og kunne skrive om, og få de her emner passet ind i Wikipedias struktur. Konkret har vi haft 3 workshops fordelt på 2 dage og en generel præsentation af hele forløbet her. Og så har vi så haft en del individuel coaching i forhold til problemer i den enkelte artikel og problemer i forhold til, hvad man gør, når ens artikel bliver kritiseret af andre. Fordi det er jo ikke alle artikler, som nødvendigvis er perfekte første gang. Fysisk har jeg siddet hos Center for Strategi, Kommunikation og Administration. Og det med strategien, jamen der er det jo klart, at når museet har kastet sig ud i at ville formidle via Wikipedia, så er der nogle strategiske overvejelser bag, og der er nogle overvejelser om, hvordan man kommer bedst ud med de ting, som man på museet ved noget om, og som det ikke nødvendigvis er sådan, at folk bare lige falder over, hvis de spørger Google om det ene eller det andet. Jeg tror, den største udfordring for en institution af Nationalmuseets størrelse er mellemledere. Og her måske især spørgsmålet om at få en beslutning, som man har truffet i ledelsen eller i kommunikationssammenhæng, til at blive fuldt ud accepteret i resten af organisationen. Der er nogle issues der, som nok er uundgåelige i forhold til, at det ikke altid er alle, der er med på enhver nymodens idé. Og det er fair nok. Det tager bare sin tid. Der hvor jeg ser potentiale for større kulturinstitutioner, det er jo, hvor man giver sine medarbejdere lov til at lege. Giver medarbejderne lov til at komme ud og prøve kræfter med en til en, eller sådan jævnbyrdig formidling til lægfolk, hvor det nogle gange kan være lidt ubehageligt at komme ud af elfenbenstårnet, men det er sgu meget rart derude. Institutioner som Nationalmuseet har ofte en udfordring i at søgemaskiner og lignende værktøjer ikke giver dem den særstatus, som man i det almindelige civile samfund er vant til at have. Hvad der betyder, at uanset at Nationalmuseet nok er det sted, der ved mest om solvogne og den slags, jamen så bliver solvognen ikke dermed favoriseret
så bliver Nationalmuseets dækning af emnet solvognen ikke dermed favoriseret hos Google og andre søgemaskiner. Mens en website som Wikipedia, der ikke nødvendigvis ved noget som helst om solvognen, men hvor man da kunne håbe, der står et eller andet relevant, den ligger væsentligt højere og får væsentligt flere hits. Og det gør selvfølgelig, at man som museum er nødt til at tænke, hvordan kan vi, eller som kulturinstitution kan tænke, hvordan kan vi komme ud og blive set der, hvor folk ser. Hvordan kan vi åbne vores website og åbne vores det indhold, sådan at det bliver tilgængeligt også for folk, der ikke lige lander på vores egen website, eller ikke lige rent fysisk kan dukke op hos os. Det kunne være folk ude i provinsen eller andre steder. Så til kulturinstitutioner, der tror jeg, det vigtigste der, det er at prøve at lave noget intern bearbejdning. Og jeg ved godt, det tager tid. Det tager meget tid. At få så mange med på vognen, som man kan. Netop fordi det er så meget sjovere for dem, der er med. På den anden side, så som enhver fest, dem der er, det er jo dem, der laver festen. I forhold til Wikipedia, jamen, der tror jeg, at det, man skal gøre sig klart, det er, at nogle institutioner er institutioner. Det er netop fysiske rammer og organisatoriske rammer, som man godt kan gøre ting i, men hvor det nogle gange, så er der bare grænser. Og så må man tage den derfra og sige, hvad kan vi, og hvad kan vi ikke? Og det vi kan, jamen det gør vi så, og det vi ikke kan, der prøver vi så alligevel. Men det er så en anden sag. Når jeg ser tilbage, så synes jeg, at der, hvor det har fungeret bedst, har været, hvor museumspersonalet har haft en klar idé om, hvad det var, de ville skrive om. Hvor man har kunne sige, at det er det emne, det handler om. Det er derfor, at vi skal have det emne skåret til, sådan at det passer ind i Wikipedia-sammenhæng. Og så kan vi nemlig lave de strukturer, de skabelon og de tabeller, der måtte være relevante for det, og så kan vi tage den derfra og så få det til at fungere. Og så kan vi også, hvis vi vil lave mere af samme slags, nemmere at gøre det, fordi vi allerede har fået vores skabeloner og tabeller osv. på plads. Og konkret, så synes jeg, det fungerer bedst, faktisk. Eller har fået det bedste resultat indtil nu, i forhold til nogle af runestensartiklerne, hvor vi har fået dem udbygget gevaldigt og fået dem bragt på en formel nærmest, hvor man kan sige, at der er det nogenlunde lige til for både dem, der ved noget om runesten og andre, at lave mere af samme slags, hvis de skulle være ønsket.